Nå, okay. Det er ikke klart. Prøv en fire. Prøv at rykke det der. Nøj. Ej, der er op, mand. Eagle pickle. Ja, det kan vi altså til det. Det er ikke det var fint. Det er lige nu. Skal vi ikke løsne ham? Eagle pickle elsker sin chef. Med overlånของขวัญแล้ว Nej, hvor den er fin, Morten. Læg mor på det. Sådan. Ja, så skal jeg så om Du kan så billede her på, Michael. Kom her. Den er helt stor gæld. Tag billedet herfra, Michael. Jeg filmer lige nu. Skal tage billedet herfra? Du skal se hans ansigt, jo. Nå. Foran. Er Eagle pickle fin, Morten? Ja, den er. Det må du godt tage, så. Sådan. Åh. Hold da op. Er den til dig, Belinda? Wow. Ja, og hvem skal du læse over? Du skal også læse, hvem det er fra, jo. Karina. Martin? Og Han er fin. Christian. Nej, hvor får så stor en gave. Den er de næsten ikke gøre den fine. Åh, det er fint. Men det er jo til et billede.